Hej og velkommen til endnu en bogvlog fra mig af. Det har været rigtig lang tid siden, jeg har lavet en bogvlog, hvilket selvfølgelig er lidt trist. Men jeg har simpelthen haft så mange tekniske problemer, så det har været ret svært for mig at få en op. Men nu får jeg altså en, og jeg håber, at I kan lide den. Som du nok kan se, skal det i dag handle om Skammerens datter, der er skrevet af Lene Kopperbøl. Rosinante Ko, eller Høsters søn, var så søde at sende den her bog til mig, så jeg simpelthen kunne anmelde den. Og de var også søde at sende mig med til en lille snigpremiere på filmen. Først vil jeg altså lige snakke om bogen, og senere får I en lille anmeldelse af filmen. Bogen handler om Dina, som altså er Skammerens datter. Det, hvad skammer betyder, at man kan se folk i øjnene og se, hvad de skammer sig mest over. Derfor har Dina ikke særlig mange venner, da hun har arvet sin mors specielle øjne, fordi folk tør ikke rigtigt at se hende i øjnene. Dinas mor bliver indkaldt til Dunark, fordi der er blevet begået en forbrydelse. Man mener, at det er Nicodemus, som har begået den her forbrydelse, men da Dinas mor kigger på ham, kan hun altså ikke se, at han skammer sig over noget. Det er fyrsten og hans kone og deres lille dreng og ufødte barn, der er blevet dræbt, og man faldt Nicodemus fuld af, altså han var helt besvimet af druk og med en blodig kniv i hånden. Da Dina har arvet sin mors kræfter, henter Drakan Dina til Dunark for ligesom at se, om hun kan få Nicodemus til at tilstå. Drakan er nemlig overbevist om, at det er Nicodemus, der har slået fyrsten, hans kone og deres drenge ihjel. Det er altså plottet for den her bog, som jeg synes var virkelig fantastisk. Jeg plejer ikke at være så meget inde i dansk litteratur og sådan noget, men jeg synes virkelig, at den her bog var god. Jeg havde slet ikke forventet, at der var så meget action, og at der skete så meget i den her bog, så jeg blev glædeligt overrasket. Jeg synes også, at den var skrevet super godt. Jeg blev virkelig optaget af den måde, hun havde skrevet det på, og jeg kunne simpelthen ikke lægge bogen fra mig igen. Jeg læste den på en dag eller sådan noget, og den er heller ikke særlig lang. Den er kun omkring 200 sider, så det er en hurtig lille læsning. Jeg kan i hvert fald trygt anbefale den her bog til dig, med det her flotte filmcover. Hvis du mangler en eller anden bog med noget action i, eller bare en interessant bog, som du virkelig godt kunne tænke dig at læse. Jeg håber, du får samlet den her op i din boghandel og får læst den, fordi det er i hvert fald en super god bog, som jeg er glad for, at jeg ikke er gået glip af. Hvis du køber bogen eller er i gang med at læse den, så del endelig et billede af den og dig på Instagram, hvor du kan tagge mig, hvor jeg hedder Mally Sky. Jeg var også så heldig at komme ind og se filmen Skammerens datter, og her er lige nogle hurtige lille klip fra den lille snigpremiere. Hvis du ikke har været ind og se filmen endnu, så kan jeg helt klart anbefale dig, at du gør det. Det var en super fantastisk film, og jeg havde slet ikke forventet, at den var så god. Jeg plejer ikke at være så god til danske film. Jeg kan bedst lide de rigtig gamle danske film. Jeg synes bare, at de er så gode. Og de nyere danske film har ikke rigtig sådan sagt mig noget. Men jeg blev virkelig overrasket over Skammerens datter. Den var virkelig fantastisk. Altså, man kunne bare se, at de havde lagt så meget energi i at lave den, og deres sets var fantastiske, deres tøj, det hele, det var bare super godt, og jeg synes, den holdt sig rigtig godt til bogen. Deres special effects, dragerne, alle mulige ekstra special effects, var super gode. Jeg var virkelig, virkelig overrasket over, hvor gode de var, og jeg synes, det var super godt gået af filmteamet. Det skal de virkelig have. Skuespillerne var også super gode, og jeg kan virkelig rose dem for at have lavet en virkelig fantastisk film sammen med
alt andet crew, der har været med til at lave den. Det var virkelig en fed oplevelse at være inde og se den. Så hvis du ikke har været inde og se den endnu, så vil jeg helt klart anbefale, at du skynder dig i biografen med det samme og ser den. Altså, jeg vil i hvert fald ikke gå glip af den, og jeg tror helt klart, det bliver en af de større danske film, for altså, den var virkelig god. Det var sådan et helt andet level. Det var super fedt. Det var alt, jeg havde til jer den her gang, og jeg håber som sagt, I kan lide det. Og jeg laver gerne flere. Der kommer nok snart nogen, nu hvor jeg har fået fikset min telefon, som jeg altså optager fra. Så jeg håber, vi ses igen.